Velkommen til Konkret 5 Danmark minikursus. Vi skal her tale om oprettelse og flytning af sider. Vi går ud fra, at du er logget ind på din hjemmeside. Vi starter med at oprette vores sider. Der er to måder, hvorpå du kan oprette sider. Metode 1. Stå på den side, du ønsker en ny side under. Og så klikke på, tilføj en underside. Da vi ønsker, at siden skal være synlig i menuen her i toppen, skal vi stå på forsiden. Forsiden er hjemmesidens første side, og alle sider, der ligger lige under denne, vil fremkomme i topmenuen. Vi tilføjer nu siden, og vælger først en sidetype. Så skriver vi sidens navn. Vær opmærksom på, at sidens URL bliver genereret korrekt. Vi tilføjer lige lidt indhold, så det bliver lidt mere overskueligt. Hvis vi havde indhold kopieret til vores udklipsholder, kunne vi have hentet vores indhold der. Men vi vil tilføje vores indhold manuelt. Vi tilføjer lidt tekst og en undermenu. Undermenuen vil være tom, da siden ikke indeholder nogen undersider, eller at siden ikke er en del af andre undersider i anden niveau. Det kan være lidt svært at gennemskue på nuværende tidspunkt. Men når vi har flyttet siderne på plads, vil det virke mere logisk. Vi har nu oprettet den første side. Vi vil nu oprette resten af siderne via Sitemap i kontrolpanelet. Som du ser er Sitemap en træstrukturvisning af siderne. Da vi igen skal tilføje en side under forsiden, klikker vi på Forside og vælger Tilføj side. Her følger vi samme procedure som da vi oprettede den første side. Husk igen at URL-sidenavn er korrekt udfyldt. Som du ser her, har vi nu vores to nye sider. Vi vil nu til slut oprette en tredje side. Klik igen på Forside og vælg Tilføj side. Igen skal du følge samme procedure. Nu har vi alle vores sider og kan begynde at flytte dem på plads. Vi tilføjer lige lidt indhold til de sidst oprettede sider. Du kan nu se alle de nye sider i toppen, og det er på tide at flytte dem på plads. Vi vil flytte dem hen mellem forside og om. Vi går nu tilbage til Sitemap i kontrolpanelet. Her klikker vi og trækker ikonet for siden op mellem forside og om. Husk først at slippe musen, når du ser den vandrette linje imellem de to sider. Du kan nu se, at siden er flyttet. Lad os flytte de andre sider på plads.
Da vi vil have siden liggende under demosider, skal du slippe musen oven på denne. Du får her en dialogboks med flere muligheder. Vælg her og flyt. Lad os gøre det samme med den sidste side. Du vil nu se, at kun demosider er synlige, og når du klikker på denne, kan du se de andre sider i denne undermenu. Dette var en hurtig gennemgang af oprettelse og flytning af sider. Konkret 5 Danmark siger tak for denne gang.